På Guldsmedens værksted i Maribo har vi en guldsmedbutik med arbejdende værksted. Vi sidder to guldsmede og arbejder med både reparationer, omforandring af smykker, omsmeltning af smykker og selvfølgelig også ny produktion af smykker. Mange kunder kommer med deres eget guld og får smeltet om og får lavet nye ting ud af det. Vi har i vores netværk mange eksperter, som hjælper os til isætning af diamanter. Vi har en urmager, der hjælper os, og en 3D-tegner. Der er ingen opgave, der er hverken for stor eller for lille. Kig ind, så hjælper vi jer.